Velkommen til DK Syd. Det er grundlovsdag, og det skal det naturligvis handle om i aftenens udsendelse. Vi har fået en række folketingspolitikere til at komme med deres bud på en grundlovstale, nu hvor de ikke kan komme ud med den til store forsamlinger. Og så skal det også handle lidt mere om det historiske aspekt. Og nu skal vi til den næste folketingspolitiker. Vi skal nemlig tilbage til Christiansborg, hvor Nils Sjøberg er klar for, altså for de radikale. Og Niels, hvilken betydning har grundlovsdag for dig? Det er en rigtig vigtig dag, fordi det er den dag, hvor det lykkedes for vores forfædre at få gennemført en grundlov, som gav befolkningen demokrati og mulighed for at være med til at bestemme over deres eget liv. Så det er en rigtig vigtig dag. Det er klart, at når vi fejrer grundloven i dag, jamen så er det så mange år siden, at vi fik vores sidste grundlov. Det gjorde vi i 1953. At man kan sige, jamen betyder det overhovedet noget som helst, eller er det bare fars dag, som man også fejrer i dag. Og med den coronakrise, som vi har været igennem, med den udvikling, vi har været igennem, med det pres, som demokratiet bliver sat over for i hele verden, så er der faktisk både noget at fejre, noget at tænke over, og noget, som vi bliver nødt til at gøre ved, også på længere sigt. Så jo, det er en rigtig vigtig dag. Det lyder, som du allerede har taget hul på grundlovstalen. Så skal vi egentlig ikke bare komme i gang? Som sagt har vi jo tilbudt folketingsmedlemmer her fra Sønderjylland at komme med en grundlovstale nu, hvor I ikke har mulighed for at komme ud til de store forsamlinger. Så Niels, vil du give dit bud på en grundlovstale? Det vil jeg meget gerne. Først og fremmest så vil jeg jo gøre opmærksom på, at grundlovsdag 5. juni, det er noget helt specielt. Det er en dag, hvor vi har grund til at være taknemmelige og glade for det arbejde, som vores forfædre har gjort for at give os mulighed for at leve i et demokratisk samfund. Så det vil være det allerførste, som jeg vil gøre opmærksom på i min grundlovstale. Så vil jeg så også gøre opmærksom på, at det ikke bare er nogen selvfølge, at det er sådan. Hvis vi kigger rundt i verden, som sagt, behøver vi ikke gå længere til Polen, til Ungarn, for at se, at der er demokratierne voldsomt under pres. Men det er de også. Hvis vi bare går ind i, altså kigger ind i fjernsynet en gang imellem, og ser på situationen i USA, hvor Trump er i præsident, der er demokratiet også i en voldsom krise. Ikke fordi de ikke har demokrati, men fordi man ikke forstår at samarbejde. Fordi der er en leder, som prøver på at skabe splid. Så det her drejer sig i høj grad også om, hvordan vi i fællesskab kan få skabt de bedst mulige forhold for den befolkning, som der nu er i et land. Og der er jo, hvis vi tager igen til USA, som det mod stor modsætning, der er både den ene og den anden type, der er mange forskellige slags mennesker, og det er der også i Danmark. Og jeg synes jo, det er vigtigt, når jeg kommer fra Sydjylland og Sønderjylland, og når jeg repræsenterer det område, at de synspunkter også bliver varetaget i netop vores folketing. At der bliver hørt til, hvad er det for nogle problemer, hvad er det for nogle udfordringer, som der er i vores område. Derfor havde jeg i går eksempelvis et forslag i Folketinget om ildsvind i den sydlige del af Lillebælt. Og så kan man sige, jamen, hvad betyder det? Jo, det betyder rigtig meget for vores område, at vi har et godt miljø, at vi passer på vores natur i vores område. Det betyder også noget for os, at vi for eksempel får et to spor på vores togforbindelse mellem Padborg og Tinglev. Det har vi manglet i nu i rigtig mange år, ja faktisk i 82 år. Og hvad har det så med grundloven at gøre? Jo, det har noget med grundloven at gøre, fordi vi bliver stemt ind som repræsentanter for befolkningen. Der sidder 179 styks af os, og vi prøver på i fællesskab at finde nogle løsninger, som gør, at vi har nogle rigtig gode resultater sammen. Og derfor er det selvfølgelig også betænkeligt, når vores grundlov og hele vores demokrati bliver sat under det tryk, som vi har oplevet i forbindelse med coronakrisen. Der har mange af de, skal vi sige, dagligdags elementer ikke været afgørende. Der har det været reelt set
for os, og sådan har det blevet præsenteret for os, et reelt spørgsmål om liv og død. Da vi for eksempel sad om aftenen den 12. marts og fik at vide, I skal vedtage en lov inden kl. 12, og vi kunne se hvordan, og det gør den jo, uret tikkede fremad og kørte tættere og tættere på kl. 12, og fik at vide, det er nu, den skal vedtages den her lov. Så var der nogle ting, der var afgørende vigtige for mig at få igennem. Afgørende vigtigt, heldigvis ikke kun for mig. Og det var for eksempel spørgsmålet om, at vi skulle sikre, at vi har en dommerkendelse. Muligheden for, at man, hvis man går ind hos folk, så skal man have en dommerkendelse for at gå ind, så man kan ikke bare gøre det. Der var faktisk nogle regler fremme, nogle aftaler fremme om, at det skulle man ikke kunne gøre. Så derfor er det også vigtigt, at vi sørger for at arbejde med vores grundlov i det daglige. Den er ikke bare en selvfølge, det er noget, vi skal passe på. Det er noget, vi skal værne om, og det er noget, vi virkelig i fællesskab skal kæmpe for. Og i den sidste par måneder her, der er der ikke nogen tvivl om, vi har været nødt til at vedtage nogle love, som vi har følt os presset til at vedtage, og som i stor udstrækning har været på kant, ikke mindst med frihedsrettighederne, som fremgår helt tydeligt af grundloven. Nu er det, at vi skal sørge for, at de love, de bliver afmonteret igen, de særlove, der var, og vi sørger for at komme tilbage til at kunne sørge for, at den grundlov, som vores forfædre skabte, og som vi er en del af, også bliver den grundlov, som vores børn og børnebørn kan leve videre med. Så for mig er det helt afgørende, at vi optræder, at vi arbejder i det repræsentative demokrati. At vi sørger for at repræsentere de lokale områder, som vi nu engang er valgt fra. For mit vedkommende Syd- og Sønderland. Men også tænker på helheden i Danmark. Så derfor har jeg også lige stillet et forslag om, eksempelvis, nu er jeg ældreordfører, om hvordan man får sikret bedst mulige ældreboliger i hele landet til gamle. Det er vigtigt, for når vi bliver ældre, så vil vi gerne ud af vores bolig. Det gør også, at så bliver der plads til nogle yngre, til familier, så der bliver mulighed for, at vi får tingene tænkt sammen. Det drejer sig om at få skabt en helhed for os alle sammen. At få skabt et fællesskab, så der bliver taget hensyn til børn og helst før de bliver født. Så derfor er det vigtigt, at vi har et fornuftigt socialt system. Vigtigt system, der tager hånd om, hvordan vi får jordmøder, hvordan vi får sundhedsplejersker osv. til at fungere. Og derfor er der mulighed for, også nødvendigt med skoler, børnehaver osv. hele vejen igennem. Og derfor er det også, at vi har brug for at se på, hvordan får vi den her verden til at hænge sammen. Så det hænger også sammen med vores forhold til, hvordan vi organiserer os i Danmark. Hvordan vi får sikret et styre. Så grundloven er godt nok en hel masse regler. En hel masse punkter, der står skrevet om, hvordan vi skal leve sammen. Som sådan set kan virke døde, når man bare kigger på dem på et stykke papir. Men er så levende i deres hverdag, fordi de skal bruges, og fordi de passer på, hvordan vi lever i fællesskab sammen. Jamen, tak for dit bidrag på grundlovsdag. Jeg skal bare lige høre, før vi slipper dig, fordi du kommer jo ind på coronakrisen, som man siger, naturligvis fylder ret meget her for tiden, og nævner, at nogle af de love, som I vedtog, mener du var på kant med grundloven. Men mener du ikke, at det har været en ekstraordinær situation, som også har krævet ekstraordinære love, fordi man ikke rigtig vidste, hvad man har gået ind til, og hvad man egentlig kunne gøre for at afhjælpe? Helt klart. Altså, der er ikke nogen tvivl om, at det har været og er en helt speciel situation, vi har været i. Og derfor skal det her ikke lyde som nogen kritik af regeringen eller af nogen som helst andre. Vi har været i nogle helt ekstraordinære situationer. Men når man for eksempel er indstillet på at lave en lov, hvor man kan tvangsvaccinere folk, eller hvor man kan gå ind hos folk, så er vi på kanten, eller ikke på kanten af, så er vi over det, som grundloven accepterer. Og det har vi faktisk haft med i den lovgivning, der har været. Det lykkedes så for os at få lavet, at man kunne gå ind hos folk med en dommerkendelse, men vi er gået meget vidt. Og vi har ikke gjort noget, som vi ikke har ment kunne være det rigtige at gøre. Vi har prøvet på at sige, hvordan sikrer vi ikke kun det enkelte menneske, men også det enkelte menneske i fællesskabet. Det er jo ikke noget, der er en enkelt, der, fordi han eller hun måske er psykisk syg, ikke vil vaccineres, ikke vil, nu kan vi jo slet ikke vaccinere, så det er slet ikke aktuelt, men det står faktisk i lovgivningen, at det kan man. Så
Det, for det må jo så forholde sig til det tidspunkt, hvor der muligvis opstår en vaccine. Men det er klart, at der har været nogle vilkår, som har strammet op, og som har været helt, helt afgørende. Det har også været afgørende for os at sige, I må ikke være mere end så og så mange sammen. Fordi vi har været rejseslagende for, og det er vi jo sådan set stadigvæk. Vi ønsker jo ikke, at der skal være koncerter. Vi ønsker jo ikke, at der skal være store fodboldkampe. Vi ønsker jo ikke, at der skal være, og det er jo også en slags, i høj grad, begrænsning af befolkningsfrihed, at der er nogle retningslinjer. Men vi gør det, fordi vi synes, det er det rigtige. Og vi er enige om, at vi gør det, fordi det er et spørgsmål om at passe på befolkningen. Vi skal bare være opmærksomme på, at lige præcis i det øjeblik, hvor det her ikke er nødvendigt længere, så stopper vi det. Så derfor så det er ikke nogen kritik af regeringen, og jeg har selv været med til at stemme for det. Slet ikke nogen forsøg på at tale uden om det. Men vi skal bare være opmærksom på, hvad det er, vi har lavet. Og vi skal være opmærksom på, at nogle af de ting, vi har lavet her, har været på kanten, eller er på kanten, at det der er rigtigt. Men så må man godt, står der også i grundloven, i særlige situationer gøre, som vi har gjort. Så vi er ikke brudt grundloven, men vi er bare være opmærksom på, at det ikke bliver sådan, at der bliver nogle bestemte regler, der fremover gør, at vi, som at vi kan presse befolkningen til en bestemt ting. Vi skal sørge for at give det største mulige grad af frihedsrettigheder til befolkningen. Det er vigtigt, men selvfølgelig altid under hensyn til, hvordan vi passer på os selv og hinanden. Jeg bliver nødt til at afbryde her, fordi vi skal også videre her i udsendelsen, men tak fordi, at du tog dig tid til at komme med dit grundlovstale. Ja, selv tak, og tak fordi det kunne lade sig gøre her på Skype.